Har FCK det, der skal til for at vinde det danske mesterskab næste sæson? Benjamin, du får lov til at lægge for. Jamen, altså, for at svare på det, ja, det har de naturligvis. Det kan de godt, men jeg stiller mig ikke på det hold, der siger, at FC København er den største. Jeg tror simpelthen, at for mig er Midtjylland stadig snuden foran, og jeg synes ikke sådan lige, at det lige nu kan se, hvad det er, der skal gøre. Jeg tror, at FC København bare lukker det hul og går forbi Midtjylland. Det kan jeg egentlig ikke få øje på. Så, men at sige, at FCK ikke kan vinde mesterskabet, det vil også være dumt. Men det var selvfølgelig, at om de er favoritter til at vinde mesterskabet. Det er ikke en favorit. Men de er jo faktisk det bedste hold, hvis du måler på de sidste 3-24 runder, afhængig af FC Midtjyllands resultat. Men det er resultat. Ligesom dem, der siger, at Brøndby, hvis ikke det havde været for de tre kampe mod Hobro, havde ligget nummer to. Det er så tåbeligt, altså. Det er simpelthen så tåbeligt. Det er en af dem, hvor man kan få statistik til at sige, hvad du skal. Spille stadig over 33 spillerunder, indtil vi får en ny struktur. Mm. Og så skal du lave flest point i 33 spillerunder. Det andet, det er simpelthen bare dumt, altså. Det man kan sige er, at det er selskabet bag FCK Parken Sport Entertainment. De går ind og ud og siger nu, jamen vi vil også give noget mere. FCK har det brand, som kan tiltrække spillerne. De har en by, som kan tiltrække spillerne. Men spørgsmålet er også nu, hvad er det for en type spiller? Hvilke aldersklasse tiltrækker man? Nu tager man en Kuskem, som er forholdsvis ung, en Verbit, som også kommer. Og unge spillere, som ikke har prøvet ret meget internationalt, eller ikke prøvet det pres, jamen de skal først til at bygges op, og der skal man bygge et godt fundament. Det har man selvfølgelig med sit defensive holdning, men vi har set i år, når man hele tiden kæmper for at score målene, så tror jeg ikke, det er det, der så bliver man igen udfordret på de første 9 runder i hvert fald. Men ser du FCK som favorit næste sæson? Overhovedet ikke, fordi jeg ser igen, der skal komme mange spillere ind, og de skal også tilvendes, inden tingene sidder i skabet. Så nej, det er stadigvæk et længerevarende projekt. Hvis vi skal komme med sådan en relativt hurtig analyse, så er det jo et spørgsmål om, at FCK de har det fundament, som der skal til for at vinde et mesterskab. Det vil jeg sige, det er de også bevist i de kampe her. De har et meget, meget, meget solidt defensivt fundament. De har været så hårdt ramt på offensiven igennem en længere periode nu. Alligevel så har det kunne lade sig gøre for dem at have fremragende resultater, som det har haft i den sidste periode. Det, som der bliver det store spørgsmålstegn, det er, kan de komme til at fungere offensivt i nærheden af Midtjylland? Når det er sådan, vi sidder og kigger på topscorelisten i dag, så er det jo fuldstændig vanvittigt. FCK har en spiller, som der har scoret mere end 2 mål på banen i dag, og så ved jeg godt, der kommer nogen tilbage, men det er stadigvæk en Tutu, som ikke har bevist, at han er stationær målscorer. Det er en Kadri, som ikke har bevist, at han kan spille i en stor klub endnu. Det er en Cornelius, som der havde voldsomme problemer. Så det vil altså sige, at FCK er udfordret på det offensive. De har den defensive, de har det organisatoriske, men sammenholdt med Midtjylland, de er ikke nær så godt kørende offensivt. Så du er heller ikke FC København som favorit til næste sæson? Jeg vil sige umiddelbart, at FCK har jo stadigvæk alt andet lige et større budget. Nu har de så også Ståle, som er mesterskabstræner. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg har ham ikke som favorit. Jeg har ham som 50-50 i forhold til FC Midtjylland. Og så med Brøndby, som har haft en forrygende periode her, og hvor der også er noget, der kommer til at afgøre, hvordan kommer de ud af transfervinduet som Wild Dog. Det synes jeg også er en pointe, at Brøndby er også en faktor der, men jeg synes, at de kan sagtens komme op på siden af Midtjylland, men jeg tror, det bliver en lang kamp det her, fordi de skal have en angriber, de skal måske også have en kreativ central midtbanespiller, og de skal måske også have en midterforsvar, der kan byde Sanka Antonsen, trods jeg er ikke sikker på, at Nielsen eller Stålved er tilfreds med, hvordan det har været for Nielsen, så de skal bygge op igennem midten, selvom de har en god base, så er der stadig ting, der skal bygges på, men det har de jo også knasterne til, at de er allerede gået i gang. Men det er faktisk ret interessant det her, jeg ønsker med det, fordi jeg ved jo, du kommer til at ringe rundt til samtlige eksperter og alt muligt andet og spørge, hvem er favorit til det danske mesterskab? Og i hvert fald også med den her sæson, der står der FCK over det hele. Det tror jeg, det fornemmelsen er inden for mig nu, det er da, at det kommer ikke til at stå på næste sæson. Altså, spørg dig, hvad jeg tror, eksperterne vil svare. Jeg tror, at den er 50-50, fordi at, jamen, FCK har sin historik og altså, truppen er jo købt til det og skabt til det, og er jo på papiret god nok til det. Men det, jeg dog bare ser som udfordring lige nu, det er, at FCK lidt står det samme sted, som de stod for et år siden. Og jeg havde troet, de ville være længere i processen simpelthen. Altså, da man tog det store skifte sidste sommer med Ståle, og fjernede var det 10 spillere eller den stil, at man så ikke næsten føler, at vi skal til noget af det samme igen. Altså, og det er jo der, de er. Og det synes jeg, det tror jeg bliver deres helt store udfordring, at det igen kommer til at give dem, kan komme til at give dem et efterslæb i starten af sæsonen. Deres redning kan være, at Midtjylland får en hårdere første 7-8 uger der med de europæiske kampe og sådan nogle ting, så de ikke får det efterslæb på pointkonto. Jamen altså, de investerer jo også efter, at de næsten, Midtjylland investerer også efter, at de skal have 2 på hver. De har også den der pengetank i ryggen, som kan gøre, at de kan nemlig ikke blive overhalet. Det, de stadigvæk kan blive overhalet på, det er stadigvæk FC Københavns brand, at man kan tænke, nogen kan tænke ud, at FC Midtjylland er en døgnflue, de popper ikke op næste år igen. Men der er så mange faktuelle ting, som FC København skal forbedre. Når jeg ser bare sådan en kamp i dag, så deres en-mod-en situationer, deres indlægsspil, deres omstillingsspil, der er så mange ting, hvor jeg tænker, der skal altså købes noget til, og det er ikke noget, der bare lige trænes over en halv sommer.